medier bruger du mest? Facebook, Snapchat. Jeg bruger rigtig mange sociale medier. Jeg bruger Instagram. Jeg har Twitter, men jeg bruger det ikke rigtigt. Ask, alle. Ja, jeg har rigtig mange af de der sociale apps der. Jeg kan ikke engang huske dem alle sammen. Hvad synes du er det største problem med sociale medier? Det største problem er nok f.eks. med internetmobning, blandt andet. Fordi at du bare kan skrive til folk. Blandt andet også den der, app, Ask, den er så slem. Hvor lang tid bruger du på de sociale medier om dagen, cirka? Jeg bruger rigtig meget de sociale medier. Meget når jeg keder mig. Jeg har også min telefon på mig hele tiden, fordi at jeg meget gerne vil være opdateret på mine sociale medier, om har jeg fået noget på Facebook, eller er der et eller andet på Instagram, eller whatever. Så jeg vil nok skyde på 4 timer om dagen. Hvilken aldersgrænse synes du, der skal være på de sociale medier? Jeg synes, der er mellem 13 og 15, det er fint. Folk skal også tage ansvar et eller andet sted. For hvad folk lægger op og så videre. Men et eller andet sted, når man også har den der alder der, så burde man også bare kunne tage et ansvar. Og det der med at respektere hinanden. Altså. Hvordan tror du, man kan forhindre mobning på nettet? Jeg ved ikke, så åben som de sociale medier er lige nu, så vil jeg ikke tro, at så kan jeg i hvert fald ikke selv se en løsning på det. Men altså, princippet er jo måske bare, at folk de skal stoppe med at bare generelt om op. Hvad fanden skal det til for? Altså. Hvad er din holdning til, at mange skaber en identitet på de sociale medier og virker mere perfekte, end de er? Altså, det ved jeg ikke. Det virker meget falsk, men jeg kan også godt finde på at gøre det selv. For måske at fremstå, kan man sige, mere perfekt, end jeg ved, jeg selv er. For at få en bedre selvtillid med mig selv, hvis nogen anerkender, at jeg er måske mere perfekt, end jeg selv tror. Jeg tror også, det er lidt derfor, de gør det, for folk vil gerne vil have anerkendelse. Ja. Jamen, tusind tak, Anne. Mini, hvilke sociale medier bruger du mest? Er porno sociale medier? Nej, det er okay. Så er det nok Facebook, vil jeg sige. Facebook? Ja. Så du bruger ikke Snapchat og sådan noget? Nej, jeg har ikke engang Snapchat. Har du ikke? Jeg har slet lort, det er pis. Jeg vil have den med. Hvad er det største problem på de sociale medier? Man må ikke vise patter. Det skulle da rigtigt. Og fisse og sådan. Det må man ikke. Hvor lang tid bruger du på de sociale medier om dagen? Det er ikke så lang tid. Hvor mange timer max? Jeg bruger nok ikke mere end 10. Hvilken aldersgrænse synes du, der skal være på de forskellige sociale medier? 85. Det er sgu rigtigt. De skal bare være for sådan nogle pædofile sataner. Altså kun for pædofile sataner eller ikke med? Altså kun for pædofile sataner, så kan de kraftedeme ligge og bolde hinanden. De skal ikke have de små børn med. Fy for satan. Hvordan kan man forhindre mobning på nettet? De mobber sgu da ikke hinanden. Det gør de ikke. Hvad skulle de gøre? Skulle de hinanden med krykker eller hvad? Køre hinanden med